Jeg går og spiser lakridser. Lad os skue om, der står en der. Jeg har været netto og købe 131. Lad os nu komme væk herfra. Jeg købte sådan en pose lakrids, 10 kroner. Rulle vingummi og også nogle samoljaki, der jeg lige købte lidt slik. Men jeg også købte rågryn. Rulle bedre og mælk. Og jeg fik de der to billige deodoranter til 13 kroner. Sådan nogle Adidas deodoranter, jeg kan godt bruge to mere. Lad os gå over på den anden side.